de er nødt til at holde noget fart i bolden. Og det er det præcis noget, en Rommedahl kan her. Han er inde midt for. Det er så taklet. Her kommer Thyssen. 1-0. Jeg ser det for lidt siden. Jeg havde en fornemmelse af, at han med sin energi ville kunne skabe den afgørende situation. Og vi kan se her, at Rommedahl befinder sig faktisk inde centralt her. Vil gerne trække lidt ind over midten her. Vender rundt, og så bliver han altså taklet. Og der er han uheldig for HB Køge. Der falder den altså ned for den bedste afslutter for Brøndby. Og den sted den indvej rundt til det. Lottelse, men der er annullering. Vi har dømt frispark til Brøndby her. Den lange bold, vi har hørt, typisk HB Køge langt mod Maginok. Ja, okay, og så er det den her. Det er der ikke til. Det er godt. Det er det bestemt. Får en livlig afslutning på første halvleg her. Begge ind af banen. Grundeli 2-0. Stolpe ind. Og så jubles der på Brøndby Stadion. De holdt stand. Det meste af halvlejen HB Køge, men nu har Brøndby fået hul på byen. Mål nummer 25, som Brøndby spiller. Michael Grundeli. Meget, meget sikkert trykket ind. Og stiger til værs her. Får en lille skub, synes jeg. Bold videre til Martin Christensen. Ja, jeg ved ikke, hvad du siger til det skub der. Jeg skal kigge lidt nærmere på den om lidt, når vi lige har set det her kontraangreb af Brøndby. Her er det Rommedahl. Får en god aflevering fra Grundeli. Og Graf kalder på den. Rommedahl har blik for noget helt andet, tror jeg. Og 3-0. Lidt af tilfældighedens vej i virkeligheden, at Bernd Bohr får scoret for anden kamp i træk. Dejligt at se ham i noget, der kan være en lille stime. Dømte straffe til Maginok. Hvad siger du? Jamen altså, kontakten er der. Og så er den hurtige konsekvens 10 sekunder senere, så er det det her Rommedahl indlæg. Smitter lige Ronny Benson på vejen. Offside synes jeg ikke, der kan forlanges på den der. Femi råber fra Rochester. Bernbo løber for afrikaneren her. Han løber også for sig selv. Rodeli. Og nyt langskud. Og 4-0. Den er han ikke så stolt af, tror jeg. Morten Hostrup Jensen. Og så er det Grundeli, den her. Der er bare skrue i bolden, og længere er den ikke. Nej, jeg tror ikke, han skal begynde at komme med argumenter for den her. Han ved godt, det her, det er under niveau. Grundeli tørrer sin bak. McGrath, det er godt spillet. Det har været et drømmemål. Og debuterer med for Rommedahl her. Træværket er i vejen. Københavnske drømmemål. Ja, har godt træf på bolden som udgangspunkt. Kan. Lars lægger den lige fint her til Thyssen. McGrath kigger op, hvor Thyssen henne. Han er der. 5-0. Scorer nærmest med brystkassen. Så er der to målskytter i den her kamp. Og det er et Brøndby-hold, som virkelig begynder at vise noget af det, som fansene. God bevægelse. Godt opbygget. McGrath her kunne ikke score før, man kan bestemt lægge op til det. Thyssen stadigvæk i det her vilde løb. Egentlig imponerende 8 minutter før tid. Før 4-0, så fortsætter han et aggressivt løb ind her. Og score med brystkassen. Der kunne han jo også have brugt hovedet. Ja, det kunne han. Bernbo, han havde en ind, hvor han skulle sparke det ind. Jeg ved ikke, hvad der er sket herude. Ja, det er rigtigt.